Michael og Morten i et sommerhus nord for København. Ligger Morten med Michael i sin favn. Han hvisker ham i øret, at alt nok skal blive okay. Du skal nok vente på oddset, og det er okay at være gay. Michael svarer Morten, du gør mig glad. Vender ham om og spiser ham råt som en ostemad. Kim og Jan kigger misundeligt på deres elskov. De beundrer, at Michael og Morten bare har det så sjovt. To bøsser i et sommerhus, sutter hinanden i sus og dus. For to bøsser i den danske natur. Hvem mon den næste, der får sig en tur? Michael snuser til Mortens bag. Er det dig eller mig, der skal have den i nummer i dag? Morten svarer, om det er dig eller mig, der får den i nummer 2. Du skal få en ordentlig omgang, så bare tag den med ro. Kim og Jan er ved at være varme. Både Morten og Michael har en tissemand med charme. To bøsser i et sommerhus, sutter hinanden i sus og dus. For to bøsser i den danske natur. Hvem mon det næste, der får sig en tur? Michael snuser til Mortens bag. Er det dig eller mig, der skal have den i nummer i dag? Morten svarer, om det er dig eller mig, der får den i nummer 2. Du skal få en ordentlig omgang, så bare tag den med ro. Kim og Jan er ved at være varme. Både Morten og Michael har en tissemand med charme. To bøsser i et sommerhus, sutter hinanden i sus og dus. For to bøsser i den danske natur. Hvem mon den næste, der får sig en tur?